og velkommen. I denne video viser jeg, hvordan du nemt kan bruge Dalgaards tilbudsbrænder til at beregne tilbud på omfangstræk. Så vi går herop i menupunktet, og nede i bunden finder vi tilbudsbrænder. Så vil vi gå ned på omfangstrækken. Her er en fin illustration i, hvordan du nemt finder længden på din mur. Når du har fundet ud af, hvor lang den skal være, taster du det ind og trykker tilføj. Her kan du se din valg. Her kan du vælge et tidspunkt for besigtigelse. Indtast dine kontaktoplysninger. Upload 1-5 billeder. Tast jeg ikke en robot. Og få et tilbud. Sådan er det beregnet et tilbud på omfangstrin ved hjælp af Dalgaards tilbudsberegner. Tak fordi du så med.